Altså, jeg kan ikke rigtig forestille mig det, før jeg er der, tror jeg. Altså, men altså selvfølgelig, at sådan helt sådan eksistentielt, det har ikke så meget med Grønland at gøre, men så tror jeg, at man er vel hele tiden sådan usikker på og spændt på, om bliver jeg lykkelig til næste år, ikke? Bliver jeg lykkelig nogensinde, og hvad venter mig, og kommer jeg til at trives, og sker der mig noget, eller får jeg nogle venner, bliver ensom, eller sådan noget. Altså. Er der nogen, der vil komme med nogle kommentarer til, hvad der kunne være måske lidt problematisk i den her enhed? Der er også nogle ting, som hvad laver I? Ja, vi filmer en sådan kort dokumentar, kan man godt kalde det, om mig, faktisk. Jeg lærer her, det ved jeg, og jeg skal flytte til Grønland, så. Eller man så ikke sige den egentlige start, i stedet for at skrive Brandes er egentlig starten, lyder sådan lidt usikkert eller sådan. Jo, man kunne måske. Så hver gang jeg ligesom forestiller mig, hvad der skal ske fra august, så er jeg sådan ret spændt, men jeg er også. Det er jo svært at forestille sig noget, man ikke ved, hvad er. Det er jo klart, at det er noget andet at skulle undervise dansk som modersmål, og så undervise, hvor det er nogens andet sprog, ikke? Så du ved, jeg tror gerne, jeg sådan vil vide, om jeg ligesom kan klare det, ikke? Altså, det er jo det, man gerne vil vide. Kan jeg finde ud af det? Kan jeg klare det? Det har været lidt svært for mig at skulle fortælle det her til jer. Det har været sådan en af de sådan, største ting. Ja, hvad? Nu kommer det jo. Grunden til, at Rune han filmer det, fordi jeg har sagt ja til at med en film om gymnasielærer, der rejser til Grønland. Og det gør jeg så til august. Så det vil sige, at jeg skal ikke have jer i anden tid. Kan de sprog, eller kan du sproget? Nej. Nej, de kan det. Sofie skal til Grønland. Det er vores absolut sidste spørgsmål sammen. Død på Så mit i det hele taget, mit syn på det, jeg tror, unge mennesker i Grønland og i Danmark har i virkeligheden meget mere til fælles med hinanden, end de har med deres egne forældre. Ja, forskellige typer af billedsprog, ikke? Altså, jeg synes, unge mennesker er, som unge mennesker er, og de grønlandske unge har præcis de samme udfordringer, eller mange af de samme udfordringer. Måske, det kan godt være, de har flere udfordringer på nogle områder, end danske unge for eksempel har, men de har det jo, altså at være ung er jo at være ung, altså det er jo noget med at finde ud af, hvordan det er at være i livet og så videre, og der tror jeg egentlig ikke, det er, selvom der er variationer, så tror jeg ikke, det er så vigtigt, om man er i det ene land, eller andet land, eller tredje land i virkeligheden. Nu sker der noget uventet, nu sker der noget, jeg ikke ved, hvad er. Sådan en blanding af at være noget, der er meget sikkert og meget, du ved, have en bolig, have et job, have penge, og her er, altså, med penge mener jeg løn, ikke? Altså her er sådan, her er ligesom et liv, der er sat i rammer, men der er også vildt mange altså ukendte faktorer, og der kommer til at ske, jeg ved, der kommer til at ske mange ting, som jeg ikke endnu kan forestille mig selvfølgelig. Så det er sådan en blanding af, at det er spændende og ukendt, men samtidig en form for sikkerhed, ikke? Altså, jeg håber, jeg bor tæt på nogen, jeg sådan ligesom kan tale med, tænker jeg. Jeg håber, at jeg ikke tænker, når jeg sådan finder det sted, jeg skal bo, at hvordan skal jeg nogensinde komme herfra og i skole inden klokken 8 om morgenen, hvis det er dårligt vejr, for eksempel. Jeg håber, jeg tænker, at det skal nok gå. Det er sådan, jeg ved ikke, det er meget sådan praktisk noget, tror jeg. Jeg har været meget optaget af sådan nogle, altså sådan nogle, ikke egoistiske ting, men nogle ting, der meget har handlet sådan om virkelig kun mig selv, ikke? Altså sådan noget med, fordi jeg løber meget, sådan, kan jeg så løbe? Det kan jeg godt. Kan jeg godt være vegetar? Det kan jeg også godt. Altså, det er jo sådan noget, det handler jo virkelig om mig selv, men det er jo nok en eller anden form for sikkerhed med, at man tænker, at ens liv, eller mit liv, bare sådan fortsætter. Altså på mange måder, som det er nu, ikke? At der ikke sådan sker mig en eller anden sådan omvæltning. Ja, hvordan kan jeg tale til et klasselokale på 20-25 mennesker og snakke på alle elevers niveau samtidig, uden at de bedste eller de skarpeste kommer til at kede sig, eller uden man snakker overhovedet på dem, som der ikke er lige så skarpe. Og det er det er faktisk nok den største udfordring, tror jeg. Mere større end det hænger sammen med andetsprogspædagogikken, men større endnu end andetsprogspædagogikken faktisk.
Også fordi, at undervisningsdifferentiering er noget, som der kan være svært, tror jeg, for nye undervisere i det hele taget, fordi det kræver erfaring, og kræver, at man har omgås med elever i måske nogle år i virkeligheden, før man begynder at forstå, hvordan man kan tilrettelægge undervisning, sådan, så man tilrettelægger på tværs af et fagligt niveau. Så det vil jeg da sige helt klart er en stor udfordring. Og måske nok egentlig for mig den største pædagogiske udfordring ved at undervise i Grønland som forholdsvis uerfaren lærer. Det er ikke fordi, at der mangler værktøjer til at... Altså, når man så finder ud af, okay, jeg skal have oppet mit game på undervisningsdifferentiering, så kan man gøre det. Ikke at være mig selv. Måske eleven har svært ved at udtrykke sig. Det betyder ikke, at de ikke har dansk sprog nok til måske at forstå, hvad man siger, men det kan være, at både at de har svært ved at finde de danske ord til at sige, hvad de mener, men det kan også være en anden problematik, som jeg tror, så vidt jeg forstår, er mere udtalt heroppe, er også en generthedsproblematik. Ikke? Altså at de måske i virkeligheden har ordene til at sige det også, men er bange for at komme på banen og få sagt det, hvilket også er, men igen, det er jo også noget, altså det kender alle mennesker, der har modtaget undervisning, og det har vi alle sammen, ikke? Der er ikke så meget tradition for, at man rækker, altså alle lærere vil jo ønske, at man sagde noget ud, stillede spørgsmål i en klasse, og så var der en skov af hænder, og det er der jo aldrig vel. Alle unge mennesker, alle steder, ikke kun i Grønland, er jo bange for at sige noget forkert, og er bange for at træde ved siden af i en større forsamling, ikke? Altså hvis man er sådan en, der er meget regelret og finder en masse tryghed i, at i det her meget regelrette, så kan det måske være en endnu større udfordring i virkeligheden. Ikke? Altså der skal man også selv være klar til at ville grave dybere i den pædagogiske rygsæk. Nå ja, i dag er det den 8. juli, er det ikke det? På tirsdag, det vil sige det er fredag i dag, og på tirsdag så kommer flyttemændene og henter alle mine ting og sejler dem bort til Grønland. Og så den 29. juli, så skal jeg flytte til Grønland, så der er ikke så lang tid til. Det kan være sådan et meget godt overgangsritual at pakke i virkeligheden, ikke? Men jeg skal jo netop ikke rigtig pakke noget ned. Det er sådan små forberedelser. Og så har jeg siddet lidt på Google Maps. Altså jeg var lige inden jeg fik sådan en mail om, at nu er skemaet kommet og så videre, og så, men der havde de bare ikke sat mig på som lærer, så jeg kunne ikke finde mit skema på Lectio. Desværre, det kan godt være, at de har gjort det nu, det skal jeg lige have tjekket. Altså jeg synes, det er svært at finde ud af, hvad man skal gøre. Jeg tænker også lige nu, når vi så taler om, tænker jeg sådan, gud, er jeg helt vildt meget bagud. Altså nej, jeg skulle have lavet alt muligt, jeg ikke har lavet eller gjort. Eller... Men det er svært sådan at skulle tage sig sådan vildt meget af et liv, man ikke kender, men det er lidt nemmere at sådan skulle afslutte det, man kender. Så jeg har fokuseret meget på at skulle sådan gøre ting færdige her. Men jeg drømmer om Grønland hver nat. Altså jeg drømmer et eller andet. Så jeg tror, det må ligesom sådan arbejde ret meget i mig, selvom jeg egentlig sådan føler, at jeg er sådan fint nok fokusere på det, jeg ligesom skal lave nu her. Jeg tror, der var lige sådan en periode, hvor jeg var sådan, hvor mange hold skal jeg have, og hvor skal jeg bo, og sådan, hvor jeg følte, der gik ret lang tid, hvor jeg tænkte sådan, Paul har fortalt mig sådan, at han har oplevet, at der var mange, der sprang fra, altså sådan i sidste øjeblik, hvor jeg tænkte sådan, det er virkelig sådan, det er den der periode, lige der, hvor jeg godt kan, hvor jeg kunne forestille mig, at det var der, det skete. Ikke at jeg har ikke været tæt på det overhovedet, men jeg tænkte sådan, det er det der, hvor folk pludselig tænker sådan, shit, det her det er for usikkert, eller altså jeg har intet hørt, og så videre, hvad skal jeg, og altså noget særligt måske, hvis man også har børn, eller har alt muligt andet. Nu har jeg bare mig selv, så sådan, det har jeg tænkt. Og så har jeg siddet og set nogle billeder af grønlandske studenter. Ja, det kunne jeg egentlig meget godt lide. Det var nogle meget fine billeder. Jeg skal slå et telt op, og I skal smelte en gryde med sne. Og med hensyn til teltet, det er, at teltet er i vindretningen, eller en god retning i forhold til terrænet, eller i forhold til omgivelserne. Og I bruger alle bardunerne, eller 2 barduner i hver ende. 2 barduner i hver ende skal I bruge. Hvad er barduner? Barduner, det er de gule snore, der er. Det er godt, du spørger. Okay. Med hensyn til børn,
så jeg blev overrasket over, hvor hårdt det var for dem at starte i børnehave. I starten var det også svært for hende at forstå, at vi har flyttet. Hun spurgte mange gange, at hvornår rejser vi tilbage til Finland. Selvom Ida kan dansk, men alle børnene i børnehave, de taler grønlandsk. Så det var hårdt selv at skulle etablere sig, og selv at vide, at du har børn i børnehaven, som du skal skynde dig at hente. Samtidig med, at du skal få mit vedkommende til at undervise på noget, som jeg aldrig har undervist i før. På den måde har mit liv egentlig ikke rigtig ændret sig specielt meget. Ikke sådan, at du går bare ned i supermarkedet og køber, hvad du skal have. Det er jo, altså, selvfølgelig, man er tæt på naturen, men det er jo ikke ligesom at være ude i vildmarken rigtigt, hvor man ikke har alle mulige almindelige fornødenheder osv. Så på den måde synes jeg faktisk egentlig ikke, der har været det store kulturchok i at bo her. Altså, jeg har de ting, som jeg dyrker, interesser. Jeg kan godt lide at lave musik og skrive historier og sådan nogle ting, og det kan man jo gøre. Det kan jo, de ting kan jeg jo dyrke sådan ligegyldigt, hvor jeg er henne i verden. Der kommer du op, så skal jeg lige have gjort orden. Jeg skal lige have lavet nogle mapper, og inden jeg går i gang, og alle papirerne, og jeg skal sådan have sat det ind på sådan en hylde, så jeg ved, hvor jeg kan finde hvad, hvis jeg skal bruge det til undervisning. Det er mest det, ikke? Og jeg har også lavet noget stå, og så bliver jeg sikkert sådan ærgerlig over, at jeg kan tage det med mig. Jeg vil bare heller ikke, altså hvis jeg slæver alle de der bøger op, så... Ja. Men følelsen af at stå i Grønland den 1. august, det var hårdere, end jeg havde regnet med. At stå i lufthavnen og kigge sig omkring, og så tænkte, alle mine ting står på havnen. Det var næsten mind-blowing. Det var større, end jeg havde regnet med. Men jeg synes, det har været stressende at bo med alle de her møbler, alle de her ekstra ting, og sådan, ting, man ikke sådan rigtig har valgt skal være her, men også sådan, altså, det har været sådan en meget forklumret følelse, hvor jeg har fået sådan en lille smule sådan, alting kuber sig bare op, det kommer tættere og tættere på, men det går lige sådan lang tid, inden der sådan reelt sker noget, ikke? Og det her er jo sådan første gang, der ligesom, nu kan man se, der sker noget, og det er sådan for alvor, ikke? Jeg har jo ikke engang mødt min chef, eller sådan, så det er jo sådan, alting er jo bare noget, alting er jo egentlig bare mails og forestillinger og sådan noget, så det er jo, nu bliver mine ting hentet, det er sådan rimelig konkret i hvert fald, så ja, fordi lige pludselig så er ens ting væk, altså så er jeg nødt til at rejse hen for at finde dem igen. Jeg har også købt et køleskab, det står her. Jeg kommer i tanke om, om der er nogen garderobeskab, hvad nu hvis der ikke er det? Hvor jeg må være nogle andre, der skal flytte der af med noget, eller... Jeg ved heller ikke, hvordan jeg sådan skal, hvis tingene bare bliver sat ind i det ene rum, hvordan jeg sådan skal få båret min seng ind, hvis jeg kun er mig selv.